Hej alle sammen, og velkommen til. I dag skal vi skulle spille noget Minecraft, og ved I hvad, jeg får nyt optagelsesprogram til der Bandicam. Fuck det. Men, min tutorial, hvordan man laver min. Okay. Du laver sikkert et sted, hvor det er. Så kan du gøre sådan her. Lige forfra. Jeg har ingenting på mig. Det skal jeg. Der. Boom. Og så en random block. Jeg ved ikke, hvorfor det der. Og så slår du på den. Og så skal der stå et eller andet, det der. First position set to. Men jeg har den allerede der. Smarter jeg bare. Der er hernede. Højre klikker du med den anden. Og så der der. Second position set to. Og så som man gør, kan man bare smide op den igen. Så kan jeg lægge en lige nu. Så kan du skrive det her. Du kan både skrive save, eller du kan skrive create. Jeg går bare lige med create, fordi nu er det det, jeg har skrevet, ikke? Og så skriver du minens navn, hvad den skal være. Minen skal være min C. Enter. Så skriver du der. Så skriver du det her. Nu har du lavet min, men der er ikke en skid i. Det var tom, og den reset heller ikke automatisk. Ups. Så skriver jeg egentlig det her. Slash ml. Din minenavn. Jeg mener det er sådan her. Dit minens navn, og så skriver du set. Og så skriver du det du gerne vil have. Jeg vil gerne have noget guld, så skriver du gold over. Gold. Og fordi det her, det er på engelsk, det er alle de plugins jeg har, det er de fleste plugins der findes. Og så skriver du hvor mange procent, der er 100% i det hele. Jeg vil gerne have 2,5, og du skal ikke skrive komma, du skal skrive punktum. Og så procenttegn. Skriver du ikke procenttegn, så virker det ikke. Og selvfølgelig bytter om procent. Du skal først skrive kommanden her, og så skal du skrive din mins navn. Og så enter. Så prøver jeg at skrive der. L reset. Og så er det mins navn. Boom! Så er der guld i. Er det procent? Og så, det bliver ikke det samme hver gang. Nu holder jeg musen på den her. Nej, jeg står sgu bare på den, ikke? Der var overhovedet ikke nogen i hele den der linje. Det bliver ikke tæt på det samme, når man er sådan her. Nå, men nu har jeg guld. Hvad fanden er med her? Jeg har jern. Hvor mange procent vil jeg have? Det er jo 5%. Og når det kun er hele procent, så skal du skrive komma. Og så boom! Så kan vi skrive der. Så er der stjerne i. Hvor fan? Jeg har glemt kul. Nej. Så skal jeg også lige være kul i. Fuck, jeg staver den gode lige nu. Nå, så prøver den sgu også god. Den var 7,5. Boom! Jeg prøver at reset den. Så vil jeg gerne have 2 sekunder. Jeg skal lige finde ud af noget hurtigt tilbage. Igen. Hej. Nå, så er vi tilbage. Ja. Jeg fik det. Jeg skal ikke tage det i chat. Det var bare en. Jeg skal ikke tage det der i chat. Der. Ja. Jeg kan alligevel ikke. Men det sidste jeg vil gerne have sten i resten af mine, så kan jeg sådan. Nej, forbi. Ja, meget forbi. Her.
Sådan der, og så gør du stone, og så skriver du, nu er det lige hvor meget procent der er tilbage der. Ja. Hvorfor kan jeg ikke finde noget? Det står lige der. Hvorfor er jeg så blind? Ost. Boom. Det var sådan. Slash mn. Flag. Min c. Eller dit minusnavn. I mit tilfælde. Min c. Og så. Reset. Delay. Altså. Tæller sidst. Hvor mange minutter du gerne vil have, det skal gå. Yes. Jeg skriver så. Jeg vil gerne have det hver 5. minut. Så jeg skriver. Og det er nok lidt tidligt, så. Hver 10. minut. Boom. Er det ikke flag, man skal skrive? Det er det sgu da. Er det ikke det? Jo, flag. Vi er enige om, at jeg skriver der imellem flag. Min navn, whoopsie, setting. Ja, hvad skal jeg bliver det sådan der, jeg skal. Så nu må det bare være, fordi jeg skal det var forkert. Reset. Delay. Og så 10. Set. Delay. 10. Kom nu. Sådan der. Og så. Ja. I har lavet min nu. For at se det, gør vi sådan her. Og jeres min snart. Så jeg skulle lave en mine. Trofast. Rigtig god mine. Så jeg siger det bare. Og så håber jeg sgu, at vi ses næste gang. Hej hej.